Ja, det forstår jeg ikke en pjælde af, det her. Nej, altså, desværre er menuen kun på fransk. De har ændret den fuldstændig siden sidst. Men jeg skal da gøre mit bedste her. Ja, tak. Til forret er der lapin et foie gras. Og det er jo så foie gras og kanin, ja. Så kan man også vælge bisque d'homard, og det er en hummercremesuppe med porring. Porring, ja, så er selvfølgelig hummerkød. Og til hovedret er der turbo au raisin. Og det er pikvarfilet med druer. Pikvarfilet med druer, tak Inger. Og der følger også noget, kan se, nogle persillekartofler med. Så er der toledo rossini. Oksemørbrad med gemyse og rødvindsovs. Til dessert, så kan man vælge mellem l'assiette de fromage, det er en blandet ostetallerken. Og så til sidst er der en croque barbouche. Nej, der kommer jeg altså til kort. Inger? Det er et vandbakkelsestårn. Ah. Og det kan også betyde en kvinde, der har været i seng med rigtig mange mænd. Nå. Det er perfekt. Nå, ja, det var jeg ikke klar. Excusez-moi. Oui, madame, je vous écoute. Je voudrais bien commander le vin pour tout le monde. Peut-être en vraiment d'Alsace comme apéritif. Et puis en blanc rouge ou blanc, selon le choix. C'est moi qui paye. Paye tout le vin? Oui. S'il vous plaît, madame. Mm. Hvad var det, Inger? Inger har bestilt en velkomstdrink til jer, en Cremant d'Alsace, og så kommer der også den vin, I ønsker jer til maden. Inger giver. Nej. Ja, for vi skal ikke mangle noget her på turen. Jeg har masser af kontanter med. Det er godt at vide, Inger. Hvis hun betaler med sin invalidepension, så er vi næsten givet selv. Andreas. Ja. Yeah.